Nu skal vi til at tage afsted på den sidste den sidste cykeldag på vores tur. Og taskerne er pakket, og vi står her ved Gardasøen. Så nu kører vi afsted. Det var de første 10 km her sidste tur. Benene føles gode. Jesper, ja. Har du en kommentar her til sidste tur? Jeg tror, det var den smukkeste på turen. Det var langs Gardasøen. Benene føles fantastisk. Ja. Okay. 20 kilometer. 30 kilometer. Nu er vi kørt halvvejs. 40 kilometer. Nu har vi kørt 50 kilometer over op ad turen sidste, hvad kan man sige, kategoriseret stigning. Altså når stigningen kommer op på min cykelcomputer som en stigning. Så der er ikke lang vej hjem. 20 kilometer-agtigt. Så er vi simpelthen færdige. Det er vildt at tænke på. Nu har vi cyklet 60 kilometer. Vi har 10 tilbage. Så er vi endegyldigt færdige. Jesper, har du nogen kommentarer her til de sidste 10 kilometer? Ja, det er modigt. Lidt, ja. Det er dejligt at komme frem. Ja. Her kan jeg så ikke komme ned. 5 kilometer tilbage. Kom nu. 1 kilometer tilbage. Kom nu. Så tæt på. Nu er vi kommet frem til vores hotel efter 19 hårde cykeldage. Krammer. Godt kørt, Godt kørt. Tak for turen. Selv tak. Nu kan vi endelig slappe af. Det har været en virkelig fed tur. Der kommer evaluering nu. Nu er vi færdige med vores tur, og man kan kun sige, at det har været fantastisk og hårdt og fedt, og ja, virkelig bare en oplevelse for livet. Men vi har alt kørt 56,5 timer, 1300 kilometer, 7.972 højdemeter, så man kan næsten sige 8.000 højdemeter, og det er næsten det samme, som hvis man skulle køre op ad Mount Everest, fordi det er 8.800 højdemeter, så vi har næsten kørt op ad Mount Everest, kan man sige. Men dagens tur kommer her, og så kommer jeg også lige til at skrive alle tallene, mens ja. Så tak for den her gang. Jeg håber også snart, at jeg laver et nyt cykeleventyr, hvor der kommer flere videoer.